Kombikørsel på motorvej med to kolonner, 7 køretøjer. De tre forreste køretøjer rydder sne og salter på hovedsporet. I den største kolonne rydder fjerde køretøj nødspor for sne. Dette fjerde køretøj rydder sne og spreder salt på ramperne, mens de øvrige i begge kolonner fortsætter på hovedsporene. På tilbagevejen rydder det fjerde køretøj nødspor samt rydder og salter ramper.